Er der nogen, der vil udtale sig, om det er en han eller en hund? Det er det ligner meget en han, men der er jo ingen, der rigtig kan vide det. Den reagerer bare på de gule og blå farver. Det er så vildt. Det er dit, du kan. Sådan. Ja, sådan.